sminke med noget blomsterværk her, og nu vil jeg gerne lige vise jer lidt rundt her på Christiansborg. Men du er ikke Keines. Keines. Her der ligger en pose, som der er nogen, der har været svineri og lidt den der. Og den gider jeg ikke at samle op. Så ligger der en pose der, den gider jeg heller ikke samle op. Så nogen har været en skovsvin, og jeg har overhovedet ikke et skovsvin, så jeg gider ikke samle den op. Og hvis man ikke samler det op, så er man ikke et skovsvin. Hvis man samler det op, så er man et skovsvin. Hvis man bare smider det, så er man ikke et skovsvin. Husk det. Jeg har lært fra en natur. Fra en hedder Camilla, som der er en med en dårlig lærer. Hun vil give os lidt klinik. Og her går 2 piger, som der er urenlighedsstyrende. Så de må være kvisen. Ja, han blomstergør. Hvis du filmer ikke, så må jeg tage din mobil fra dig. Hvis du gør det. Jeg har ikke godt af. Skovsvin! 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 Elias, du skal vise bunkerne. Du skal vise de her bunker. Ja, så går vi jo på et rigtig sejt sted, hvor man kan lege krig. Og jeg kan godt fortælle, at der er rigtig mange skovsvin, der går tit på ham. Men ham, der filmer der, som der er min kammerat Jonas Pølse. Han filmer, og jeg hedder jo Niklas Nielsen, og det er jo et meget bedre navn. Så her ligger alle bunkerne, som I lige har kunne se, men jeg ved ikke, om han gør det igen. Jonas Pølse. Og det er jo rigtig fint. Her kan man lege krig. Jeg kan huske en gang, hvor der en var døde. Hvor at vi var uvenner op af en hulekamp, og så døde lidt. Og her kommer der flere skovsvin. Ja, det er jo heller ikke nyt. Det er skovsvin. Der bliver ved med at Niklas. Nej, jeg skal ikke skovsvin. Nej, jeg skal. Du rører på YouTube. Yes, man! Okay. Ja, så går vi så lidt omkring, og der går slanger og firbener og sådan noget. Og de vil godt skide på skovsvinene. Men jeg kan godt fortælle dig, at... Hvad var det? Jeg tror, det var en slange. Nå. Der findes kryberslange, kvælerslange, giftige slanger, der ligger på roden. Og fireben. Jonas Bølse, han fandt for eksempel en i går. Nogle blev bidt i går, og nogle døde i går. Ja, for eksempel Dan Jørgensen, han døde i går. Så, Men du ikke, der er Matova? Nej. Jo, Dan Jørgensen. Ja, han døde i går, og det var grund af, at han havde en prop i forvejen. Og så blev han bidt, og så døde han. Her har vi jo en hule, som vi har selv har bygget. Og vi har bænke og alt muligt, hvis Jonas Pølse gider komme ind. Og så har vi bænke og alt muligt sjove ting herinde. Og vi er jo ikke skovsvin, for vi genbruger tingene, og det gør de ikke. Det, hvis I kunne se, så har han sådan en kæmpe pik, som han bruger som bazooka. Og så har han en skovsvin, hvor han bruger den som pik. Så vi går tilbage nu. Hvad? Vi går tilbage. Okay, og så går vi tilbage, og så må vi se nogle flere skovsvin. Der løber vi, for der kommer en slange. Hvad? Der løber vi, for der kommer en slange. Ja. Og så, når min blomst falder helt. Jeg lige sætte den der. Ja, så går vi tilbage, og jeg tror, vi går den her vej. Jeg ved, det sker lidt med... Jeg bare for at se nogle flere skovsvin. Men stop for helvede! Fuck! Var det ikke hårdt, Jonas? Det var lidt vildt. Du tabte den ene blomst. Og den har han nok spist nu. Den er hårdt. Ja. Så er der også
nu er der så en stole, hvis I kigger gennem genvejene der. Så er der nogen, der er skovsvin, som har samlet på ting i flere år nu. Så dem må man godt bruge skovsvin. Ja. Og dem, der sover, de er jo selvfølgelig også skovsvin, fordi de sover. Niklas, hvor sætter en slange? Hvor? En slange? Hvor? For sjov. En flot på hende! Hvor? Jeg tror, jeg snart skal fra den. Her kommer vi til stranden der. Ja, den var efter os. Og her er der traktor, som der var det mand i at dræbe alle træerne. Den var grøn. Med gule striber. Og den var giftig. Og vi så et fireben. Det var en hugorm. Og det var grøn. Den havde blå tog. Ikke også? Var det rigtigt, under spøgelse? Vi går tilbage. Okay, men nu tror jeg, vi skal følge efter skovsvinen. Ud med skovsvine! Ud med skovsvine! Hey, hey, hey! Du er ikke mand, du er ikke mand! Hey, hey, hey! Jeg har en ødelagte blomst. Ja, jeg har en ødelagte. Jeg tror, skovsvinen er lige ikke skovsvinen. Vi cutter.